Jeg vil gerne opfordre de undervisere, der har et godt projekt til at udvikle undervisningen med brug af teknologi, til at søge den pulje, vi har til EduIT-projekter. Aarhus Universitet har investeret massivt i Educational IT de senere år, og vi har set mange spændende og innovative projekter, der virkelig har været med til at udvikle undervisningen. Nu er puljen åben for ansøgninger, og jeg vil varmt anbefale jer til at søge. Vi har fået midler til et EduIT-projekt, hvor vi har haft lejlighed til at eksperimentere med brugen af PeerGrade og studentermedhjælpere. Vi har nu indhøstet enormt positive erfaringer. Vi har været i stand til at reducere ressourceforbruget markant på kurset, samtidig med at vi har været i stand til at fastholde et meget højt kvalitetsniveau. De studerende melder positivt tilbage. De har stort set alle sammen deltaget i projektet, og når jeg som studieleder kigger på resultatet, det vil sige karaktererne, så kan jeg ikke se nogen nævneværdig forskel fra sidste år. Det vil sige, at vi er lykkedes med at reducere ressourceforbruget, samtidig med at vi leverer en høj kvalitet i undervisningen. Jeg kan kun anbefale andre at eksperimentere på lignende måde. Hvis du har en god idé til, hvordan digitale læringsteknologier eller andre digitale pædagogiske greb kan videreudvikle din undervisning, så er det nu, du skal ansøge om puljemidlerne. Til det formål har vi udviklet en projektskabelon, hvor du skal beskrive dit projekt, formålet og baggrunden for det. Vi glæder os til at modtage din ansøgning og dykke ned i de forhåbentligvis mange spændende EduIT-projekter, der er på AU.